Hej Peter. Nå, er du overrasket over, at du blev forfremmet? Goddag, så Jensen. Det er vældig pænt af dem at tænke så godt om mig. Men Så, nu skal du ikke være beskeden. Det er knæme et godt stykke arbejde, du har lavet. jo tak. Men uden for Sarois, Mario Gomez og Jesus Blanco vil det ikke være muligt. Hvad mener du? De tre laver der ingen verdens ting. Så sent som i går må det rette til Blanco for at sløse med kontrollen. Ja, jo, det har jeg godt hørt. Men derfor kan jeg ikke acceptere det for frem. Fordi du har stillet Jesus Blanco ud foran alle de andre ansatte. Og fordi José Ruiz og Jesus Blanco de er fætter. Og Mario Gomez han er svigersøn til Jesus Blanco. Det er Jesus Blanco og José Ruiz, der står på tur. Bliver jeg fået frem nu, så kan min søn ikke komme hos Jesus Blanco mere. Du bliver opgivet frem til grund af det. Du er den bedste egnede. De skal ikke bestemme over dit liv. Det er helt skørt. Men Jesus Blanco og José Ruiz har været her i firmaet siden 1990, og det er dem, der skal på frem. Jamen, hverken Jesus Blanco eller José Ruiz har vist det, der skal til for at fremmes. Jamen, Det har du. de har været her i firmaet siden 1990, og det er deres tur til at blive på frem.